bagved! Hjælp mig, kig bagved! Kom igen! Kom igen! Simon, du følger med der. Vilas, du skal være tæt på ham. Han er hurtig, femmeren. Sepp, fald lidt ned. Det er dig, der skal over på ham. Ja, det er godt ned. Kom ind. Afsted. Ja, sådan. Igen! Godt, Clem. Ud, Lauritz, og tag imod. Ah, Vilas, du har masser af tid. Kom igen. Kom, Lauritz, kom. Hvad er det? Men om at tage imod. Hvad er det, er der? Og så vend rundt og kig op. Følg lidt fremad. Følg lidt fremad banen. Vilas. Vilas, kig op banen. Følg lidt fremad banen. Kom med, Marius! Ah, kom igen! Hvad? Kan du tåbe for at komme med? Det er rigtigt. Bare kør på ham, alle. Kig på bolden. Godt, det er jeg. Kom ikke komme ud nu. Rolig, Vilas. Ja, det er fint nok. Simon, træk ud af. Vilas er i midten. Ja, der kører vand. Vilas var fri. Han valgte godt at fri af ham. Oh. Ja, det er frækt, gutter. Kom igen, kom igen. William, tag turen hjemme af. Sådan. Patrick! Tæt på. Kom, Clem. Vilas. Vi kigger. Kom nu tilbage. Ej, kom igen. Spørg kun. Jeg lige åbne bilen. Igen. Ja, kom igen, gutter. Kom, Tobi. Kom. Kig på bolden. Ja, sådan der. Vilas tilbyder dig. Hvordan? Kom fast på den. Vilas, kom. Kom igen, Marius. Kom igen, Marius. Det er okay. Røbke, det er dig. Baglet. Simon, træk lidt fremad. Baglet. Baglet. Klem, præg det herovre. Nej, Klem. Ind i midten der. Kom, bevægelse, Tobi. Tobi, søg hullet. Ja, det er Tobi. Vilas, pas på dig. Kom for langt frem, Vilas. Og I igen! Ah, kom igen! Sepp, følg med, det er ham der. Der er Magnus! Og kør den baglæns, kør den! Vilas, kom i tempo for start. Og så vend rundt og før den fremad. Du har klemme ud af. Sådan. Og kør med igen i hullet. Det er blød ryg. Vil os hjælpe? Kom afsted! Vi lader trække ud af. Træk ud af. Flot til trækker. Rigtig, rigtig flot, Tobi. Og så fører den fremad. Er det rigtigt at vinde nogle meter? Godt, Vilas. Nej, Simon. Ja, bare Tobi, kom her. Træk ud af. Ja, du bliver presset her, fordi du ikke kan ud af. Det er lækkert, Tobi. Det er virkelig godt. Bra spil. Klemme modsat. Der er ryg. Så bak op, Simon. Der er ryg.
Rigtigt. Ja. Godt kaldt, Simon. Sæb igen, sæb igen. Sæb igen. Og så bevægelsen, Tobi, kom. Sådan der. Yes. Kom, William. Ja, sådan var det godt angreb. Flot spil, gutter. Rigtig fint spil. Tobi, Tobi. God bevægelse. Ik? Hvor er Nico? Kom bare, Mads, op og tilbyde dig, Mads. Igen. Kom, Cam. Kom nu, gutter, vi skal tæmme på det her, vi er. Og se. Hvordan? Gå eller se. Mads, 2 minutter, bare giv den gas. Ja, det er rigtig løbe, Sepp. Tob, træk dig lige lidt. Der er ham her. Der er ham. Kig op, kig op. Ikke med ryggen til. Det er rigtigt. Det er okay. Det er en godt ting. Sig noget, Simon. Det er rigtigt, Villas. Træk ned. Det er okay. Så bare bliv der, Frederik. Olli, Olli. Og så bytter du med dagen. Kom igen, Tobi. Og tempo. Kom bare, Mads. Godt spillet. Og kom med. Det er meget, der er ekstra, der skal løbe. Det er godt, det der. Det er okay, det er okay. Træk lige vejret, dreng. Kom bare og røb til. Jamen, hvad skete der nu? Vilas. Første gang. Før lidt for mig. Marius arm. Rigtig. Men op, Frederik. Det er godt. Og så ud af, Tobi. Tobi, ud af. Du er dækket der. Simon kan tage dig. Ja, det er flot, Oliver. Han er med. Tobi er derude. Så er det hjemme. Klem hele vejen derovre på ham. Tak, Tobi. Bare fortsæt løbet. Kom, Tobi. Kom med ind og søg den. Søg den. Vi skal frem på ham. Kig på bolden. Sådan. Kom igen. Og kør med, Sepp. Ud. Bakke, bakke. Hjem. Kom, vi lader skidden. Hjem, Andreas. Kom nu, Andreas. Olli, du skal med hjem. Magnus, du skal også med hjem. Godt kæmpet. Høbke, prøv løg. Så giver du plads. Kom, Kæm. Hvordan? William med. Sepp, kør med. Helt op. Ej, den holder. Det er okay, Frederik. Bare ture. Det er okay. Men det smager også. Kan du ikke smage? Og få den ned. Ja. Så med hjem. Kør på den, Tobi. Vind nu. Kom, Tobi. Kør fremad. Du er alene. Ej, Tobi. Rundt. Så skal vi hjem af, ikke? Kom, Simon. Bryd. Kom igen, Tim. Kom, Simon. Kom, Simon. Der kigger. Simon, han bruger... Han er bare god til alt med bundesyn. Ja, pas du på. Nu kommer den lange. Ude, Laurits. Ude og skyde til, mand. Det skal vi altså arbejde med. Kom igen, Laurits. Kom igen, Laurits. Det er godt nok. Husk stadig tilbage. Kom igen. Rolig. Det er rigtigt, Tobi. Han løber! Spil bare!
Der er William. Og så spiller den. Kom, William, ikke bruge kræfter. Simon er der. Kom, der er en, der tilbyder sig på midten. Kom, rigtig, Tobi. Så kør med. Tobi, kald på den. Tobi er der, Sebastian højre. Og fremad, fremad. Magnus, kom nu, du skal hjem af. Kom nu, Magnus. Flot. Jo. Kom, Tobi. Hele vejen, hele vejen. Efter. Stærk, Simon. Nej, det er en af gode. Kom igen. Det er en af gode. Okay, vi skal lige have opstilling, gutter. Tobi, så kigger det igen rigtigt. Valde og Klem, I skal virkelig kigge på hinanden på midten. Der er to mand der. Ikke? William, fald lidt. Jeg sagde, at vi var sådan på forfaren. Ja, det er rigtigt. Gå med, Valde. Godt, Johan. Hjælpe. Hjælpe. Hjælpe, Olli. Fald! Du skal falde! Det er godt, Simon! Kom ned og bakker op der! Ej, kom så! Ej, for helvede, mand! Hvorfor holder du den ned af en? Det er fordi, jeg stopper den. Kommer langt der, gutter. Ind i den. Simon, han må ikke blive sat. Godt, Tobi! Så træd på den, og Simon er der. Og så træk ud af igen. Ui. Kom ind, løbe. Godt, Simon. Kom, Tobi. En har fat i den. Kom lige videre, Tobi. Ja. Ja, flot aflevering. Tobi er der. Tobi er der. Kom, kom igen, Valde. Det var rigtig fint. Kom med over, Oliver. Kom med over, Olli. Olli, løb på mig. Kom, Valde og William C. Hey, Tobi, ikke lægge mig røven til. Kig op. Godt kommet, Simon. Kommer først på den der, William. Klem kommer ind i midten der også. Og så kører med videre. Kom bare med hjem. Fortsæt, Frederik. Kom, William, så giv den lige gas til sidst her. Og vi skal frem med Valde. Kig op. Fortsæt. Ikke for langt frem, Villas. Der. Ja. Bare sted, bare sted. Sådan. Kom, Nick. Villas. Kom igen, det er vildt dårligt. Der var vilje. Kom, Andreas. Kom, drenge. Tilbyd jer. Rykke, kom over af. Nej, William. William, kom. Kig op. Røbke, du er venstre. Kom igen. Godt. Freder. Godt, William. Det er længere, det er heroppe. Røbke, William. Bevægelse, bevægelse. Her! Igen. Baglæns, baglæns. Baglæns. Og så kører modsat, modsat. Og brede derovre. Ja, så er det over. Det er fint, Jyllinge. Og vel rundt. Kom i dybden, kom i dybden. Vil I følge med heroppe? Ja, kom igen. Den er, det er godt tænkt. Kom igen. Det er efter ham herude. Efter ham. Efter ham. Og så vender han.
Stærk, Nikolaj. Valde, kom, vi skal tæt på dem. Snak sammen. Ja, okay. Ja, det er også godt lavet, Valde. 5 meter, Frederik. Falde, falde. Smæk den modsat. Prøv at smæk den ind. Kom, Vilas. Hende har jo fat i den. Ind i den, Olli. Olli, for helvede. Ud af. Ro på, ro på. Ud af. Simon er bagved. Vi lader smide hjemme, eller Valde her bagpå. Valde er bagpå. Efter ham. Godt, Simon. Simon, bare bliv her. Hey, Sef, bare kom over her lige og hold jer klar. Du er alene. Alene. Du er helt alene, William. Afslut. Kom igen. Kom igen. Vilas, tilbage løb, Vilas. Godt, Valde. Godt, Valde. Kom. Vi skal presse den der, gutter. Kom, Jyllinge. Kom igen, William. Han løber hurtigt. Vi skal være hurtigt tilbage. Sig noget, Nico, er det rigtigt? Så er jeg dybt med mig med Røbke. Ja, manden! Ja, så vind nogle meter, Simon. Nej, nej, ikke mere. Fortsæt! Fortsæt! Svend Rundt, kom. Det er ikke en Træk ud af, Nikolaj. Du kan spille dig. Godt skift! Nico, der er også langt tilbage, husk det. Kom til Nikolaj. Nej, kom igen. Kig op, drenge, her. Godt valgt, du er der. Vi skal lige finde vores opstilling, gutter. Ja. Bakke, Frederik, bakke! Kom, Jyllinge! Nu må de få fat i den, mand. Ja, det er det. Vi bliver nødt til at stoppe den. Udmærket afleveret, William. Kom igen, gutter! Tobi, bare du. Ja, det er fint. Valde, du er syveren! Syveren! Kom, Jyllinge! Valde! Røbke, gør det spilbar! Sid nu tæt, Mons. Jeg er klar. Vi skal længere hjem, ja, det er rigtigt, Nikolaj. Marius, du spiller bagerste! Valde, bliv helt over bagerste, den kommer der! Kom igen, gutter! Marius! Marius! Bagerste ind i midten! Kig op, Nico! Aldrig løb med ryggen til! Den kommer der til dig! William! William! Du ved, Johan! Sådan, Johan! Godt lavet, Johan! Fint spillet! Super! Tobi, næste gang! Gør du spil bare, Mads! Og tag den! Kom igen, Mads. Jeg kan ikke få lige lidt op. Så kommer der lige den lidt. Det er okay. Kom nu videre. Kom, tag midten med. Ja. Kom nu. Og gør ud og gør spilbar. Og træk dig, Villas. Er du klar også? Ja.
Godt spillet, Tobbe. Godt spillet, Marius. Godt spillet. Kom igen. Stærk, Simon. Igen, Simon. Der ryk. Kom, Valde. Ind i den, mand. Nej. Kom igen. Hjem og stå, Jyllinge. Nikolaj, kig op, Brede. Husk jeres bassiner. Vilas, kom. Sådan. Åh, det er godt spillet. Vilas, du skal ind til bolden. Sådan, Mads. Kom over og hjælp ham, Johan. Er du klar her? Ja. Kom lige. Det er godt nok. Afsted. Rødt. Ja, det er flot, Sepp. Sepp er med i midten igen. Hold ham. Det var han i starten. Kom, ja, det er godt løbet, Nico. Vilas, kom ned i dybden. Godt lavet, drenge. Sådan, afsted, William. Find nogle meter. Bare Johan, kom bare Johan. Ind og pres. Ind og følge op, Patrick. Ikke i det korte, vel? Gør han altid. Godt, drenge. Nico! Nikolaj, næste gang. Ikke fordi du brændte, men fordi... Kommer, Johan. Med. Vi er klar. Nico, følg med ham. Ind over på. Over i det lange hjørne. Fordi så er der en angriber ind på midten, der kan sparke den ind også. Kom, Jyllinge! Pres den! Ja, udmærket. Gå lidt tættere ind. Og så kør med igen. Det er okay, Johan. Kig på bolden og jagt den. Og jagt. Ja, ja. Det er fint øje. Nej, han opdagede. Okay. Kom nu ind i det. Kom. Valde. Kom, Jyllinge. Kom frem med, Marcus. Ah, man skal passe på, han ikke satte sig der. Ja. Stærk, Simon. Flot arbejde. Op og bevæge jer. Det er godt, mand. Få den ned på brættet. Kom, Jyllinge. Kom, Vilas. Ja, det er fint. Kom bare og tro på den. Kom, Jyllinge. Kom så, Klem. Få den. Vilas, kom med op ad her. Her. Der. Kig på bolden. Ikke satse. Lad os på. Godt læst, William. Der. Og vend rundt, Sepp. Ja, det er smart. Lækker lavet. Hey. Kør med, Vilas. Kør med ned i hullet. William kommer med. Kom bare, Mads. Det er dig, Patrick. Kom, Jyllinge. Kom igen. Kom, William, det er dig. Kom igen. Igen. Ind og takle. Ind og på. Det er godt nok. Og spil den rundt af. Kom bare, Markus. Der skal være mere luft i. Du skal være op og deltage. Sepp. Vi må snakke sammen. Vilas, Vilas, vi skal have præget herover nu. Helt over. Vi er nødt til at trække dem ud af. Sepp, du har masser af tid. Og kom nedad, Vilas. Ud af, nedad. Vilas, ud af og nedad. Og bare falde lidt ned. William, kald på den. Ja. Kom, Jyllinge. Kom, Vilas. Så tro på den, mand. Ikke noget med at stoppe op. Løb igennem. Den kommer der. Markus, så bliver du der. Kommer der. Kom. Kom bare. Kom bare. Han lander lige op. Han lander lige op. Go, go, go. Der er Simon, ikke? Ja, Patrick. Hold ved, Patrick. Hold ved, Patrick. Ja, det er godt. Udmærket, Sepp. Udmærket, Sepp. Kom lidt fremad. Kom hen og hjælpe ham. Ah. Godt arbejdet, Patrick. Super. Kom igen, William. Vend rundt og kig. Vilas, du har styr på firen her. Kør fremad, Marcus. Kom. Vilas, følg med. Vi skal foran ham. Kom, Jyllinge.
Hej. Kom igen. Simon er. Tror du, det er par? Ja, kom lige, sæt mig i bolden. Vi lader strække lidt ned. Kom, vi lader os hjælpe ham. Vi lader os prøve at vise en gang, at du er fremad. Det er for nemt at se, at du spiller mine kameraer sammen. Hjælp ham, William. Ja. Ud af, Vilas. Kom igen, kom igen, William. Hvor er den der? Kom igen. Simon er der også. Kom igen. Ja, det er fint, Vilas. Valg det helt over. Kom bare, Mads. Kom bare, Johan. Nede i hullet der. Kom så. Ja, nu skal den kraftedme ind. Kom nu. Spillet. Ja, pres den. I kan. Væk, væk. I kan, Vilas. Kom, Jyllinge. Træk den. Kom, Jyllinge. Simon hjælper. Nej, Simon. Godt kommet, Saber. Det er okay. Patrick, er du okay? Super. Johan bagved dig der. Din mand. Kom nu, kom nu, Johan. Tak på, Saber. Du er alene. Du er alene. Ind i det. Hjælp ham, William. Kom, Valde. Tro på den, Simon. Ja, tro på den. Du må ikke stoppe op og kigge nu, Jyllinge. Godt, Dale. Modsat. Vi lader skal på den. Du skal huske at komme med hjem. Vi lader os helt over. Ud af, ud af. Ikke bare fremad, ud af. Sig noget, Vilas. Så prøv den, mand. Med det venstre ben derovre, det lange. Ah, tæmning først. Simon, bliv lige. Jeg er ude og hjælpe ham. Han er 2-1. Kun en. Godt. Pas den. Kom, Jyllinge. Afsted. Han er hurtig, ham. Godt, Vilas. Godt fækket. Kom nu, Simon. Han er meget hurtig. Kom bare, Jyllinge. Flyt lidt opad. På nær Marius og fat i ham. Kom bare, kald på den, William. Vilas er der. Vilas er her. Simon, orienterer dig lige. Godt, William. Og så skal vi fremad. Vi skal frem af banen nu. I overtal. Sæppe i midten. Ej, kom nu med de afleveringer for helvede. Han kan se det hele vejen, at det er det, du vil. Du skal have noget til at forfinde dig på. Ja, ikke? Så nemt at læse det der. Modsat! Modsat, Malte! Modsat! Godt, Dale! Magnus, højre! Omstilling! Kom, baglæns! Kom igen! Ja, Tobi! Kom nu, er du klar? Kig op, den kommer der til dig! Den var snil, den der med! Hold, Vilas! Kom, Mark! Ui! Ja, ja! Ja, ikke ude, mand. Hvad er træk ud? Pas! Magnus, du skal være herude. Du er nede på venstre. Og du skal hjem. Skal hjem på venstre. Der er ikke noget med at lunde. Husk nu, hvad jeg sagde herude. Og kval på, Torbjørn. Kom, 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 kom. Så er det dig, Johan. Igen, William. Og så ud af. Og kom mere røb, Kim. Mere røb. Godt, Simon. Kom bare, Torbjørn. Du når den. Brug kroppen. Ind og brug kroppen. Åh, hey. Spørg. Bare fuld knald på. Han er hurtig ude at klemme, så du skal være hurtig på ham. Begynd at løbe! Godt billede! Kom med, Røbke! Kom med, Røbke! Pas nu på syvåren der. Godt billede! Kom så! Syv! Kom her, Klem. Han er hurtig der. Og modsat.
Og fremad, Valde, fremad. Vind nogle meter. Sådan der, hvilken aflevering du har forlagt. Kom nu ind i den! Han skal løbe baglæns. Klar til at presse målmanden. Du skal løbe noget med. Sæt tempo på! Mego, bare lige hold det klar lidt her. Kom bare, Marius. Kom bare, Marius. Magnus, Magnus! Godt, Simon. Kom igen, kom igen. Kig på bolden. Godt, Sepp. Afsted, Simon. Ah, pis. Kom bare, Marius. Jo. Kom ud af. Ja, kom. Pas på bagved også, Sepp, nu her. Bare, du skal ikke sidde på kolden. Du skal holde dig på. Hjælp, Klem. Kom, Julien, jeg presser. Du skal blive bagved. Kom, Julien, presser. Du skal blive bagved her. Fornøj, Frederik. Kom bare, Klem. Ind og skærm den af. Johan og Vandes, vi løber og kigger, mand! Godt taklet! Johan! Godt, kom igen, gutter! Op og søg den der røbke! Kom igen! Afsted, Mads! Afsted, Mads! Afsted, Mads! Afsted, Mads! Hvad er det helt over? Hvad er Olli? Nu ved. Kom, Jyllinge! Kom, bak op bag ved ham! En eller anden! Kom så med det. Frederik! I skal med ud og hjælpe! Kald på den, Simon! Ja, kom nu. Få den væk! Ej, hvor er det godt! Ej! Oj! Udmærket! Kom igen, gutter! Kom, Magnus! Kom, Magnus! Søg den! Det står altså også godt, det er sådan en mand. Ja, der er god. God af han. Ja. Vi ved, Marius! Vi ved, Marius! Vi ved, Marius! Marius! Vi kan hæve ud! Stor! Bare hold dig kraftigt! Nej, Frederik, op med hovedet! Vi lader os nu midtbanen, så er det Sepp. Vi lader os... Bagpå! Marius! Marius! Du er bagved! Så præg derovre. Pas på der. Kør, Marius! Kør! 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 Kom med! Kom med! Kom med! Kom med! Kom på bolden. Stærk, Klem! Flot kommet. Afsted. Så er det dig, Røbke. Kom, Vilas. Så er det dig, Olli. De ved, Røbke. Kom igen. Så er det ellers, Klem. Så er det ikke, Marius. Kom igen. Mads, prøv en gang, kom op til det. Så Sepp, kom. Kom, Mads! Ja, kom lige ned. Lad os spille den rundt. Alle sammen. Så dig, Olli. Røbke, følg nu med sekseren, Røbke. Ind og pres den. Han kan ikke sparke så langt. Han kan ikke sparke så langt. Klem, du skal op på toppen. Fart på, Vilas. Godt, det der. Kom med, Oliver. Kom med, Oli. Kom nu igen, Martin. Kom der, kom der. Du er meget hurtigere. Rigtig godt. Hvad er det, der? Kom, Klem. Skal han ikke have.
Ja, så er det ved. Fuld knald for en lille sidste klem. Du er hurtigere, du er hurtigere. Kom så, Sepp. Nej! Spiller fint, dreng. Vi skal have fat i den der, Sepp. Ja. Afslut. Kom, Nico! Mads! Kom igen, gutter! Villas! Nico! Villas! Godt, Villas! Kom, Marius! Nicolaj, ud og læg tryk på ham! Olli! Nikolaj er her over os. Nico er her. Det er ikke noget. Nikolaj, kast! Eller hvad hedder det? Vi lader sige noget. Sådan. Det er fremme banen nu. Lige her, Magnus. Ved, Mads. Ja. Godt lavet, Villas. Udsat. Marius, din mand. Godt spil, Villas. Mand. Her. Han kan ikke sparke så langt. Og ud af, Nico. Ud af! Kom, Jyllinge! Ud af! Kom med, Villas. Kom med. Ja. Kom bare, Olli. Kom så med den. Kom så, gutter. Kom så, sjov. Nico. Kom bare, Magnus. Så kom bare, Magnus. Ind og pres, han. Pres. Pres. Ja, det er godt, mand. Er det stærkt? Kom bare. Er det godt, du